Og velkommen til dagens vlog. I dag er det lørdag. Det er utroligt pænt vejr ude for. Så derfor overvejer jeg, eller mere eller mindre, derfor har jeg besluttet mig for, at vi skal have en tur i haven. Så lad os tage ned i haven og få kigget lidt på, hvad der er her at lave. Så skal vi da kigge på nogle af de grene, jeg har fundet hister her. Og til det formål, der har jeg jo sådan en lille flismaskine. En bitte en. Sådan en lille en fra Bosch. Turbine cut. Ja, det er jo sådan set 10-4. Det er meget, meget varmt udenfor. Pua. Ja. I bund og grund så vil jeg sgu sige, at det er for varmt her langt nok. Men jeg skulle da alligevel komme et stykke via i havn. Så det der... Det er 10-4. Nu er det 10 til noget kaffe. Ja, når man jo... synes, det er en del varm at sidde der i solen, så man jo lige rykket den tur indenfor. Så kunne man jo lige ved samme lejlighed lige redigere noget af de klip sammen, som man har lavet. Fordi puha, hvor er det varmt at være ude i haven lige for tiden. Men vi kommer der stille og roligt fremad. Og lige om lidt, så skulle der umiddelbart også lige ske noget helt andet. Så ja, vi må se, hvad det er. Hvad er nu det? Nej. Nej, Tito. Dag. Ja. Ja. Den er ikke slavn til.
Eller koblet til. Hvor stor er skyet af krit fra? Hvor stor er min kritkort at? Nu er bare tøst mig, at det er større end det. Ja, bil er større end en kort. Gaffa er mindre som... Altså, hvis jeg kan komme forbi med min avisvogn, så... Ja, det er det. Så må vi lige se. Ja. Fordi så skal jeg nok læse over for dig. Hvad er det lige, han er kommet med her? Nej. Er det til at fremme vækst i min have? Ja. Du ser det. Det vokser. Nej, det vokser allerede. Nej. Nej. Det har vokset sig selv en skavl, kan jeg se. Ja. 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 Nå, er hende der lige at trillebør? Men det er nemlig lige her. Det ser kriminelt ud, det der. Ja, det. Fuldstændig og aldeles. Ja. Og nu er jeg blind, der er sol. Hvad er det? Ja. Men indtil vi er pyntet, der er rimelig godt her langs med kant, må man da sige. Der er... Og der var næsten nok mulig over til hele han, men der er lige det sidste stykke her. Ja. Men bortset fra det, så ser det jo helt godt ud efterhånden. Så må vi jo se, hvad det kan blive til. Hvad har jeg mand at sige til sit forsvar? Det er arbejde i lort. Det er arbejde i lort, ja. Det kan jeg kun give ham ret i. Ja, så sætter man lige her. Og ny er sol lidt og fæs af en tår saftevand og en tår squash. Squat? Fra Harbo. Ja. Nå. Nå. Så tror jeg da, hvis det er på den tid af dagen, at jeg skal have afsluttet min vlog. Så jeg tror vist godt, man med god samvittighed kan sige, at der er der nået en del i haven i dag, så et eller andet sted kan man da give sig selv et skulderklap, hvis man kunne nå. Ja, nå. Men i hvert fald skal I have tak for at kigge med i dagens vlog. Vi ses igen i morgen. Husk at give den her video en like. Og så må I have en fantastisk god dag. Moin!